nede og være gæsttræner her i dag i Lystrup. Og så kunne jeg godt tænke mig at spørge dig, hvad der får sådan en som dig til at bruge en lørdag formiddag på at tage ned i en lille landsbyklub på Falster. Nu ved jeg ikke, hvordan du definerer formiddag. Jeg vil tillade mig at sige morgen, da jeg stod op klokken 6. Nej, det var Ralle, han skrev til mig på Facebook. Og så, jeg kender jo familien, og så har jeg jo tid, og jeg elsker at træne. Så hvis jeg skal have opfyldt mit trænerbehov en gang, så kom ned og lege med drengene. Og når jeg vidste jo teknisk, var de dygtige hernede, når jeg er dygtig til at spille indendørs, så jeg synes, det var hyggeligt. Ja. Hvad er egentlig dit kendskab til holdet? Er der nogen, du kender? Du siger, du drengene, siger du. Ja, altså Morten Lise havde jeg jo håbet på, men han stod herude kun i gummisko, så ham måtte jeg jo desværre undvære. Og så kender jeg selvfølgelig Mik og Mark og Molle og Tis og hvad det altid er, hele dynastiet. Ikke? Så det var dem, jeg kendte. Ja. Så ved jeg, at Kjeld Nielsen, som er min assistent i dag her, han har haft et knægte, som også spiller derude. Så jeg kender jo til området. Ja, min fars familie er fra Virket. Okay. Så det er i virkeligheden det, jeg stammer fra, kan man sige. Jeg tænker på, om du kunne prøve at beskrive dit indtryk, du har fået af holdet på den træning her. Jamen, jeg synes, det er meget bredt, fordi jeg synes, der er nogle unge spillere, som ser enormt spændende ud. Hvor jeg synes, med ganske få justeringer, når man lige forklarer dem et eller andet, så kan man se, hold da op, hvor meget potentiale der er i nogle af de unge. Der var en ung fyr, der hed Simon, som jeg synes virkede meget forsigtig i starten, men som synes jeg bare i løbet af træningen viser sig frem på nogle parametre, som gør, at man kan se, at han har et potentiale. Og så kan jeg jo se, specielt Molle, synes jeg, han er stadigvæk en dygtig spiller. At de så er lidt mere stivbenede, de gamle, det er så noget andet, men der er teknisk rigtig fint niveau. Det synes jeg faktisk, det er. Her i foråret, der spiller førsteholdet her jo om oprykning til Sjællandsserien. Den er jo glippet 5 gange. Hvad tror du, der taler for, at det skulle kunne blive 6. gang, at det så også er lykkens gang, og at Lystrup kan rykke op fra LFC? Og min påstand er, hvis jeg skal være en lille smule grov, at hvis holdet kommer i en fysisk tilstrækkelig form, så tror jeg, det rykker op. Fordi det tekniske og det spillemæssigt niveau er der. Men jeg kan jo godt se på den træning, der var et par af dem, der blæst lidt til sidst, ikke? Så nu er vi også tidligt, ikke? Men hvis det fysiske niveau bliver der, så de kan spille, lad os sige, tæt på 90 minutter på deres højeste niveau, så tror jeg, de har gode chancer for at rykke op. Så skal man jo også være heldig med skader og sådan noget. Så det er sådan nogle ting. Jeg tænker på, om du kunne prøve, det er jo selvfølgelig måske et svært spørgsmål at svare sådan ret klart på, men hvad er egentlig sådan din personlige største bedrift, synes du, som træner? Altså, du har prøvet nu i din karriere, altså du har jo været klubtræner, men jo også nu assistentlandstræner og damelandsholdstræner også. Jeg synes, at den største præstation er vel, da vi kvalificerede os til VM i Sydafrika i 2010. Der var vi skrevet langt væk. Der var rigtig mange, der syntes, at vi havde et rigtig dårligt landshold. Vi brugte rigtig mange spillere på landshold, fordi vi havde mange skader, mange der ikke spillede. Der synes jeg, at hvis Morten og jeg skal klappe os selv på skulderen, så synes jeg faktisk, at vi lavede et rigtig godt stykke trænerarbejde og lykkedes med at levere et fint resultat. Og så synes jeg også, at vores slutrunde i Polen, Ukraine, mod Holland, Portugal, Tyskland, 3 hold, som lå i top 10 i verden, spillede vi 3 ligeværdige kampe. Det var også det er sådan det jeg husker lige nu. Og så her til sidst, der er jo snart premiere på FC Græsrødderne på TV2 eller TV3 Sport. I Louis, der har vi jo så et lidt mere professionelt og måske også lidt mere talentfuldt Serie 3-mandskab. Du står jo og ikke rigtig har noget at lave fra sommer eller fra nu, ikke? Kunne du eventuelt overveje at vil blive ny træner for et top-professional, og så et hold, der ligger i Serie 4, men Serie 3 jo? Altså, hvis du havde spurgt mig i går, så ville jeg nok have sagt ja, ikke? Men nu var det bare sådan, at inden jeg kom herud på kunstgræssen, der var jeg lige ude i Louis klubhus og få en kop kaffe sammen med Ralle og, hvad hedder han, Charles? Ja. Og så viste han mig den bane, at Serie 3 træner på, og jeg nægter simpelthen at træne hold, der træner på sådan en bane. Så hvis Serie 3 rykker herud på kunstgræs, så holder vi et nyt møde. Det er i orden. Tusind tak.